Som altid skal I huske på én ting. Hvis det jeg viser jer i det her show, det viser sig at være noget lort, så smadrer jeg det. Fuldstændig. Og velkommen tilbage til endnu et afsnit af Er det noget lort? Den her gang der har jeg noget rigtig, rigtig spændende at vise jer. Fordi jeg var en tur i Fakta. Og jeg ved ikke om nogen af jer har set de her kopper, som man kan købe. De koster omkring 100 kroner på Amazon. Hvor du kan ikke vælte dem. Og tilfældigvis så finder jeg en i Fakta til kun 30 kroner. Her er den så. Den hedder Earthquake Trouble Proof Mug. Fancy smancy navn. Men skal vi bare få pakket lort ud og så prøve at se om pisset det egentlig virker. Her er den så i sort. Det var den eneste farve, der kunne få den, så snazzy snazzy. Den har sådan et underligt låg heroppe i toppen, som gør, at man sådan kun kommer lidt ud af gangen. Så jeg tænker, at hvis man lukker den tæt her, så burde den egentlig også være tæt, og så burde der jo ikke kunne vælge noget ud på computeren. Men lad os jo sige, at man har den ved siden af sin computer, og låget her det er åben, fordi man drikker konstant af den, og så man vælter den, og så er det røget ud over. Det skulle den helst ikke gerne kunne, det her. De prøver at åbne pisset op her. Og herede i bunden, der er så den her funktion, som skulle gøre, at man ikke skulle kunne vælte den. Jeg tænker, at vi bare til at starte med, så går vi bare balls deep i det. Lad os prøve at ofre noget. Det her, det er min fjerde monitor, jeg har. Det er en Acer-skærm, og jeg er rigtig, rigtig glad for den. Og jeg tænker, skal vi lige prøve at ofre den en gang og se, hvis lortet her det vælter, at det så kan få det til at vælte ned i selve skærmen. Fordi så kan jeg gå tilbage til Fakta og give dem en røvfuld uden lige. Så jeg tænker, at jeg lige tager skærmen og lægger den ned. Sådan her. Og fordi der er nogle gode riller her på siden. Og jeg tænker, at så kan vi få noget vand derind. Og så kan vi få det vælte ned i. Helt smart. Så jeg tænker, hvis nu den vælter her, der. Står den omkring der. Vand. Det lyder meget, det kan være i pis. Der kan faktisk næsten være en halv liter. Kan der være en halv liter i? En halv liter kan der være i koppen. Skal vi starte med låget først? For jeg tænker, hvis jeg nu hammer rigtig hårdt til den her, så vil det splash ud over det hele alligevel. Og den skulle vist ikke være splashproof. Nu prøver jeg at sætte det låg her på. Sådan der. Easy. Prøv lige at give den et loft tap her. Okay, det sprøjter lidt den anden vej. Nu er koppen så også totalt fyldt op. Hvordan fanden... Okay, man kan løfte den direkte op. Det var satans. Så okay, hvis du sidder og gamer med din computer og et eller andet, der kommer til at... Altså, du sprøjter stadigvæk noget. Jeg tror også, det er fordi, jeg har for meget vand i. Det kunne være, at jeg skulle prøve lige at tage lidt af vandet ud. Og så prøve at se. Altså, det er ikke små klasker, jeg giver den her. Det her. Altså, det er som om, der er et eller andet knap hernede. Jeg tror, det er sådan en sugefunktion dernede. Den er faktisk ved at vælte lige før, da der var vand på, men det virker så ikke. Det er meget... Det er fandme smart. Det skider jeg på. Hvor hårdt skal jeg egentlig slå for at få det til at vælte? Fordi på et eller andet tidspunkt, så vil den jo vælte. Altså, der er ikke noget, der hedder, jeg kan ikke vælte. Selvfølgelig kan jeg vælte. Man skal vel bare have et hårdt nok slag. Lige for at jeg ikke skal gøre alt for meget rent her bagefter, så lukker jeg låget nu, og så prøver jeg at give den et dask af den anden verden, og se om jeg reelt set kan få pisset til at ryge ned. Okay, den skal have så hårdt et slag, som hvis du havde sagt til din kæreste, at hendes røv ser fed ud i de bukser. Så hårdt et slag skal den faktisk have. Men sådan en bro-klap der, det går sgu. Jeg troede faktisk ikke, at den her dem kunne gøre det. Jeg havde set dem på nettet og set flere videoer om dem, og det så fantastisk ud. Jeg havde ikke troet, at man kunne købe en i Fakta for 30 kroner, der virkede. Så hvis jamen, I er sådan lidt forpasselige med jeres gear og tit spiller, Earthquake-koppen fra Fakta.
Ja, det er i hvert fald ikke noget lort. Satans også, jeg vil godt have smadret det pis, mand.